Young Jedi, all I do is stack bread. I said I be in the crib bumping red eye. Det er ikke min loot guy, men jeg betaler sådan rimelig kort tid, eller man bruger meget gear, eller jeg skal bare lave nogle ting. Nå, jeg har også et support supply signal, som jeg fik i går. Det regner med, vi kaster i nat, og jeg skal nok filme der. Men hvordan du skaffer en del over det, klokken er 2, som jeg er sådan. Så er jeg lige kommet ned. Det er sandt, jeg rammer mig selv skyld i det med sådan en stjæl der. Så jeg skrev til mig sådan ham der, Max. Sådan, ja, de skyder mig, sådan skrev mig, det sucker. Jeg kender ham der, til det er et eller andet, ikke faktisk, men ham der, han er halvliv af. Jeg plejer lige at... Jeg plejer lige at kære ham, fordi der plejer at være forskellige, hvad der spawner i en kiste. Du kan være heldig at få airdrops.
det synes jeg bringer server sammen, det bringer sådan lidt mere kommunikation sammen på server. Det vil jeg helt godt sige, det er fedt. Jeg kan godt lige løbe rundt om hjemme selv, altså. Jeg er helt klar ved fun. For fjern. Hey dude. Hey dude. Oh hey. You want anything? You want anything, food or? Whoa. Sure. Okay, here. That's got to be help. Here, mate. You can have some tree. Here, that's all my tree. Thank you. You're welcome. So you're new on the server. Yeah. Oh. But just be careful. Yeah, I just got shot. So yeah. What? Okay. Have a great time. Yeah, thank you. You're welcome.